Sidste opgave i vores bog her. Lav en lydoptagelse, der fortæller om situationen på billedet. Jeg trykker på plusset, som sædvanligt, og jeg siger nederst her, Add Sound. Og når jeg trykker på optag-knappen, kan jeg fortælle min lille historie. Jeg har nu lavet en lydoptagelse her, som I ikke kunne høre, men den ligger her, og når jeg trykker på den, Suarez havde et fantastisk VM, så kan vi høre den, og jeg trykker igen stop her, og så kan jeg ellers lægge den, hvor jeg har lyst til. Jeg kan også lægge den på billedet, hvis jeg har lyst til det. Jeg kan lægge den herop, trække den op i størrelse, og trykke på mit i, og så kan jeg sige Invisible in Books, og trykker på her. Og så har jeg altså et stort lyd-ikon til at ligge her, som ikke kan ses, når vi eksporterer vores endelige bog, men vil blive aktiveret ved at trykke på billedet. Jeg er tilfreds med min bog, og jeg vil aflevere den, som I også er blevet bedt om i Showbie, og det kan jeg gøre her ved at vælge Open in Showbie.